Vi skal i dag interviewe Reni, som har været vidne til dagens pressemøde med Donald Trump omkring, at skat det skal øges for de fattige, altså middelklasse, og så har vi, at de rige de skal betale mindre i skat. Og Reni, hvordan er det, du har det med det? Du støtter det jo faktisk. Ja, jeg elsker det. Du elsker det? Jeg elsker Trump. Jeg støtter ham i alt, hvad han Men du er jo selv en del af middelklassen. Hvordan kan det være, at du synes, det er fornuftigt? Ja, men jeg elsker arbejde. Jeg elsker at betale penge i skat. Og hvis Trump han mener det, så mener jeg det også. Og du vil ikke mene, at det har været sådan mere fornuftigt, at du betaler mindre i skat, der hvor du arbejder mere? Nej, for helvede, jeg elsker arbejde. Ja, Jeg elsker det. Okay. Men hvordan tror du, det har noget at gøre med samfundet? Altså, hvordan påvirker det samfundet? Ja, men der kommer mere splid i samfundet. 100%. Ja, og det er godt, mener du? Ja, det er det. Okay. Der kommer større mellemrum mellem overklassen og underklassen. Det er perfekt. Og det er en god ting? Det er en god ting. Det er en rigtig god Det ting. mener Trump er Kan vi lige høre, sådan, hvad det er, du arbejder med til daglig? Jamen, jeg er håndværker. Du er håndværker? Ja, Så du arbejder rigtig meget? jeg arbejder det hele tiden. Og hvor mange timer er det, du sådan cirka har på en måned? 600 timer. 600 timer? Og hvad får du cirka udbetalt sådan en måned? 11.000 før skat. Før skat? Og hvad så med efter skat? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke, nej. Det er mindre nu jo så. Ja, fordi nu har du sagt, at det må blive steget til måske 70% i skat. Ja, det kan jeg godt lide. Så det vil sige, at du får udbetalt måske 4.000 kroner. Ja, jeg skal nok bo på gaden nu. Men... Okay, det har du det fint med? Ja, det er det fint med. Alt sammen, fordi du har Fordi jeg støtter Trump. Fordi du støtter Trump. Super. Jamen, det er jo noget værre, når vi står med Reni, som støtter det her. Men nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det